Der var lagt op til masser af drama fredag aften i Rødovre, hvor gæsterne hed Herlev Eagles. Rødovre havde brug for alle de point, de kunne få fat i, og det startede godt. Brinkmann bringer Rødovre foran efter ganske kort tids spil, men kun 30 sekunder senere, ja, så ender pucken altså herover hos Victor Tubars, der bare klapper til det, og så stod der 1-1. Det var også resultatet efter en første periode, hvor spillet bølgede frem og tilbage. I anden periode, ja, der var Rødovre måske oftere gæster i Herlevs ende, men det var Herlev, der var skarpest. Asperup gør det til 2-1, og kort tid efter, ja, så er det selv samme Asperup, som opsnapper en løs puk i midtzonen. Det gør han her, og så ligger han til rette for Lindqvist Hansen, der lige får lidt hjælp af Mons Hansen. Og så stod det altså 3-1 inden tredje periode. Rødovre gjorde, hvad de kunne. De pressede på og hjulpet lidt på vej af rigtig mange herlige udvisninger. Ja, så fik de altså scoret, dog ikke i powerplay. Vi kan lige se nederst, Jani Sikkinen kommer ind. Men det var altså det tætteste, de kom på. Desværre for Rødovre, som må forlade isen uden point. Og Herlev, ja, de tager altså en sejr på 3-2 og tre vigtige point i deres bestræbelser på at kravle op i tabellen.